er så meget larm og så mange, der prøver at råbe højst. Jeg bor lige midt i byen, og nogle gange så bliver jeg helt udmattet af alle lydene. Når jeg laver film, så forbinder jeg mikrofonen med et værktøj til at få orden på sættet. Men jeg forbinder den også med et hierarki og et instrument til at overdøve alle omkring sig. Og sådan i byen, der er alle lydene bare fuld af gentagelser. Det er derfor, naturen kan virke så fremmed. I mit arbejde er jeg sådan ret vant til at råbe. Både praktisk, men også visuelt. Mit arbejde er jo sådan lidt et råb om forståelse. Men det er bare som om, man ikke kan råbe skoven op. I hovedet vil det altid være sådan, at man føler sig meget lille og meget skrøbelig. Naturen har sådan en evne til at slukke for vores egen mikrofon og huske os på stilheden og roen. Det tror jeg sgu er vigtigt at omfavne.